babe! Hallo, hvor er I? Herr professor, hvad der sket? Hejs brændevinsflasker med! Vi kan ikke se dem! Hvor er de henne? Brændevinsflasken, siger jeg! Ja! Hejs flasken med! Ja, nu kommer den! Forsigtigt, vi har kun den ene flaske! Nu må professoren ikke drikke for mad! Professorens mave tåler det ikke! Er alt vel? Hjælp det! Ja, nu ser jeg det hele meget klar! Først onsdag! Vi skal have et stykke is med hjem! Åh nej, det lyder som hjernerystelse! Velkommen hjemme, professor. Må vi lige tage et billede? Jeg troede kun, det var fodboldspillere og filmstjerner, der interesserede. Det siges, at de har gjort et interessant punkt. Ikke for offentligheden. Kan professoren ikke svare selv? Det har jeg min sekretær til. Kunne man ikke få at vide, hvad der er i den vældige kasse der? Forskellige middelalderfund. Ja, det er vel ikke hele middelalderen, de har fundet. Nej, det meste er emballage. Så snart vi ved noget, vil min sekretær ringe til den. Og mere er der altså ikke? Nej, mere er der altså ikke. De må undskylde os, vi har travlt. Der er visse formaliteter, vi skal have bragt i orden. Tag lige et par billeder af kassen der. Af kassen? Ja, gør nu som jeg siger. Du skal få en forklaring bagefter. Jeg fik lusket ud af en af matroserne, at kassen har været i fryserum hele vejen. Den er 8 kubikmeter og vejer 8 tons. Hvad mærkeligt er det ved det? Det er en isklump, du gamle. Den transporterer man ikke 1200 km for at løbe på skøjter i haven. Der stikker noget over. Man skal have fat i en wire recorder, mindst 50 meter ledning og en mikrofon. Nå? Ja, der kommer en dag, hvor du vågner op af din sløvhed med fjollet grin. Vær nu lidt amerikansk i hovedet, mand. Hvor skal vi hen? Stenhammers laboratorium.